Yes. De er klar til at gå op lidt. Jeg vil seng. Klokken 11. Jeg er træt. Trænger til bad og bænk. Morgen, det er i morgen. Så nu lige er jeg ude. Jeg købte sådan nogle. Det koster 6 kroner. Det er helt vildt billigt, jo. Jeg skal lige vaske den af. Jeg er faktisk tørst lige den her, hvad? Vi ser lyder lidt, så vi kan give videre. Det der Cyberpunk video på YouTube. For at komme i bad i morgen. Kom i bad i morgen og blive forfærdet. Så det var meget fint i Porsche. Sådan en kæmpe pose. Kun 15 kroner. Så lad os smage på dem. Det er sådan en speciel pris, jeg ved ikke hvorfor de sælger. De holder sig helt. Holder sig til næste år. Men det var da helt vildt billigt. Så. Så kan det godt være, at man skal købe lidt mere. Store cola vingummi. Så, lad os komme til.